Hej allesammen, og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Ana, hvis du ikke allerede følger mig, så synes jeg helt klart lige, at du skal gøre det. Like den her video, og så klokken til, så du får en information. Hver gang jeg lægger en ny video op, er det ikke bare mega fedt, så kan du være den første, der kan se min video. Men i dag, der er det altså på onsdag, og det betyder, at der er en opdatering inde på Star Stable. Og der er stadig fællessagstema her på Star Stable, hvilket I måske kan se med de her ballonger og sådan lidt forskellige. Og der skulle vist være kommet en skattejagt i dag, og så er der så kommet noget nyt gratis udstyr for alle Starwriter på fuld tid, Eller hvad man siger, sådan noget, der ikke udløber engangsbetaling, hedder det. Øhm, så det skal jeg så lige ned og hente først, og så skal jeg se, om jeg, øh, jeg har, øh, om det er noget lækkert udstyr. Det ligner, det var et brunt hovedtøj. Jeg skal lige se, om der er skrald herinde. Det, det, er der. Jeg skal lige hente skraldet først. Nå, men det lige at det var et brunt hovedtøj, og måske også en grime, man kunne få. Og måske noget andet, de ikke har vist. Men øh, det skal vi altså lige nå hen først. Og øh, det her, det kan du altså kun få, hvis du er Lifetime Star Rider. Det er jo det, det hedder. Øhm, så alle der Lifetime Star Rider-rytter, de kan altså øh, få det her, der er i den her butik. Så hvis ikke du vidste det, så er der mega meget tøj, du kan få mega gratis. Og det er bare mega fedt. Okay, så vi ankommer og det er simpelthen her, den her gratis... Øh, der er et lille, lille symbol. Gratis Lifetime-rytter er... Og der er så kommet meget nyt, jeg ikke har fået, kan jeg se. Der er det her hovedtøj, der er kommet i dag. Og det der er mega cute. Og så er der det her underlag. Det er vildt flot. Okay, det har været, mens jeg ikke har været spillet. Og så den her hat. Jeg begynder at elske øh, de her hatte. Jeg ved ikke, hvad der sker. Og så er der kommet en flot sad. Wow. Og sådan en flot kjole. Ej, hvor det er flot, det der er kommet. Og nogle flotte handsker. Og nogle flotte... Okay, jeg er ikke så vild med støvlerne. Men det andet, det er mega vild med. Især det her underlag. Passer underlaget hatten sammen. Ja. Ej, hvor fedt. Elsker det. Nå, men det var så bare lige hurtigt for at se, hvad der var kommet lifetime shoppen. Men det, der var kommet i dag, hvis du har taget alt andet, jeg har, så er der så det brune hovedtøj, som jeg så først, som er kommet til i dag. Så smid smut lige ned og hvis du vil have det. Nå, men nu skal vi altså op og se på det her nye øh, eller den her skattejagt, der er kommet. Og jeg håber, at der er nogle fede præmier på højspil. Og jeg er færdig med at bytte med hende her, så jeg kan bare få penge, så det er ret lækkert. Nå, det her det er så altså hende her, der er, øh, er af og der er så kommet Nice. Nå, og der er så kommet nye gæster op, præcis de her er kommet ej, hvor fedt. Og så kan jeg snakke med dem, hvis jeg har lyst. Det har jeg ikke lyst til. Ja, det er fint. Nej, nej, ja, ja, nej, jeg har ikke lyst til at snakke med dig. Jeg har ikke lyst til at snakke med dig. Gå nu væk, jeg har ikke lyst til at snakke med jer. Og så er der kommet hesten herover. Rocco, Starshine, Ash og Meteor. Hej med jer. Og hvem er ellers kommet? Jeg kan se, at der er kommet, øh, herover står for pinta og Linda. Og lige så der, der er kæmpe fester, der er så mange, der kommer ud, og der står flere heste heroppe. Ching Chang, Willow, Hi Willow, Juniper og Concord. Ej, hvor det er hyggeligt. Og så står der også nogen hernede. Ej, hvor det fedt, at der er kommet så mange Nej, hvad laver hun har? Hvad laver frugten Drake her? Det er simpelthen forfærdeligt, det her. Og ej, se hvem der er her. Galop, Galopon, Thompson. Hej med dig, hovedlige rytter. Uhuh. Nå, men nu skal vi altså i gang med den her skattejagt. Scanner ansigt. Okay, så det er virkelig en robot. Bis. Goddag. Jeg følger sig spot. Følg ledetrådene. Gennemfør skattestier for at få alle belønninger. Første ledetråd. Gnave, gammel mand, fremragende danser, inde i hus. Hvad? En gnaver? En gammel mand? Inden i et hus? Altså, er det bare herover eller hvad? Fordi jeg tænker sådan umiddelbart, at det er sådan herremand, men jeg føler bare, at der er mega langt til jordvikling pludselig, så lad os lige prøve at gå herind først. Åh, oh, det er herinde. Perfekt. Du finder en note med den første ledtråd. Anden ledtråd. Lys. Lysets hus. Sømand i sikkerhed. Hvid høj. Okay. Wow, det ved jeg ikke. Lys. Og sømand. Og sikkerhed. Altså, jeg tænker umiddelbart, at det måske bare her i morgen Så lad os prøve at ned til havnen. Fordi ellers så ville jeg da tro, at du er i Golden Hills ved det der, det der skid der. Og der står simpelthen nogen her. Oh, ej, er det Anne og Fripp? Okay, vent hvad? Okay, jeg vidste... Jeg er lidt forvirret hvorfor han står der. Hæ? Okay, jeg går bare. Nå kan okay, jeg rede ned på havnen og så se om jeg kan finde det her den her næste ledetråd ved det her, men der er jo ikke nogen både her. Jeg er lidt i tvivl om, om det er her. Jeg, er sådan, jeg føler, at det er sådan i Golden Hills, men jeg føler også bare der er langt til Golden Hills, så det giver bare ikke rigtig mening hvis det skulle være helt derovre. Ah, det må det være fyrtårnet, tænker jeg lige på. Fordi altså, jeg tænker umiddelbart, at det kommer til at være kun i Morland og få et pinta, så alle sådan non der kan være med. Og så ly altså sådan et fyrtårn, det lyser jo for sømændene, så de altså sådan er i sikkerhed, når de sejler om natten og sådan noget. Så det må da helt klart være der, tænker jeg, håber jeg. Jeg kan også se hende der, Alisa, hun er måske også i gang med det her. Hun tænkte også, wow, lys, lystårnet, det må være der. Var. Ja, oh my god, vi havde ret. Ej, hvor det sindssygt det her. Okay, lad os se en gang. Tredje ledtråd. Smed hammer på armbold Smød meget godt varm metal. Okay, det må være nede ved smøden. Den er, den er rimelig nem. Altså, jeg tænker bare sådan lige umiddelbart. Altså, sådan, folk, der ikke har reddet Anne endnu, kan de godt se Anne, altså sådan, der står der ved fyrtårnet, eller kan de ikke se hende? For jeg er mega forvirret omkring, om I kan se hende. Fordi det er sådan... What? Okay, der er næste ledetråd simpelthen. Så... Uh, så. Øh, nå, vi skal lige have det skrald også, og så skal vi lige læse ledetråden. Fjerde ledetråd! Se, hvor du ankom i dette spil. PIS! Kan ikke udregnes. Rettelse, se hvor du ankom til denne verden. Jeg beklager, beklager, beklager. Det der er en ren virkelighed, verden. Du vil glemme en tidligere udtalelse. Okay, men det må være lige der, hvor Justin står. Øh, er det herinde? Ja, det er lige de her. Perfekt. Femte ledtråd i fem. Gammel kvinde, rettelse. Øst for Morland, drøthus. F øh, fugle, øh, æbletræer, okay, det må være fru Holshua, det bliver sådan lidt nemmere og nemmere, jeg synes, det var lidt svært i starten, det der med, at jeg skulle finde lys hos hus og en gammel mand og alt det der, for jeg tænker bare automatisk sådan øh, hermand fordi han er jo en gammel mand og sådan noget, så det var helt galt, men øh, fru den er ret nem. Skattestien, fuldført, vend tilbage til fødselserspot for belønning, nej, hvor fedt, vi får kage, ej, hvor dejligt, what, det var det mega hurtigt at gennemføre det her løb, det tog da virkelig ikke så lang tid. Hej med dig, Følelsesspot. Jeg kommer for min belønning med kager. Succes på skattesti. Præsenterer belønning. Tak, Følelsesvæsen. Farvel. Jamen, okay, jeg kan gøre noget igen. Scanner Følelsesvæsenets ansigt. Psst! Velkommen tilbage, Følelsesspot. Gør dig ledetråd. Gennemfør Skattestige, så, du, så får du den sidste. Første ledetråd. Piss. For pinta. Stop! Okay, vi skal til for et pinta. Okay, så der er der både en i Morland og fået pinter. Det er fedt, men jeg tænker sådan, at hvis man ikke har åbnet fået pinter op endnu, så har man den ikke. Det må være der, den ligger. Nå, men det her kage, det skal jeg da også lige afprøve på et tidspunkt. Lækkert. Er det måske ved busstopstedet den første ledtråd? Ja, okay, super godt. Der stod nemlig også for pinter Stop. Okay, lad os se en gang her. Du finder en ledtråd. Ja, ja. Vi, ja. vi, finder den, når vi læser den. Bla, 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 bla. Anden ledtråd. Stakkel, stakkels, stakkels, en kanon. Helt alene i tårnet. Okay, jeg tror, vi skal, jeg tror, vi skal op til tårnet. Altså den her kanon, der er i tårnet. Bare gæt. Uh, og der er mere skrald. Hvor er det lækkert. Jeg er nemlig i gang med at spørge op til det her udstyr, som, som er i det her øh, Jeg har simpelthen kun noget til hovedtøjet, så jeg er ret langt bagud, så det er lidt nederen. Men jeg samler masser af skrald ind, og så på et tidspunkt, så bliver jeg da forhåbentlig færdig. Men nu skal vi altså op til den her kanon, og, og er det deroppe, den står, eller er det den? Okay, det må være herover. Au, kanon, vi kommer og trøster dig, du skal ikke være alene. Oh my god, det er ikke den her kanon. Nice. Der er mega mange kanoner her, altså hvad sker der, hvordan skal vi vide, hvilken en det er? Altså måske er det en af de her to, der står herovre. Kunne det ikke godt være det? Jo, det kunne godt. Men den er heller ikke alene. Hvor står der en kanon, der er helt alene i den her verden? Okay, jeg må bare kigge på alle kanoner, der overhovedet er på Starsable her i Fort Pinta. Okay, hun rider også længere op, så lad os prøve det og håbe, den er lidt ensom kanon her. Der er den heller ikke. Jeg vil finde den ensom kanon. Altså, jeg tænkte umiddelbart, at det var her, fordi der er jo kun én kanon. Men det var det så ikke, så jeg er lidt, jeg er lidt forvirret. Nå, men så må det være heroppe i det her sidste tårn. Yes, det er det. Perfekt to. Træde ledtråd. Der er et stort, stort træ. Heste på marken kan godt lide det. Et stort træ, som heste godt kan lide. What? Jeg kan altså ikke huske, at der er noget stort træ her i Fort Pinta. Jeg er mega forvirret. Der er mange træer her, men er der et stort træ? Det må da være her i Fort Pinta, og så står der, at hestene godt kan lide det. Lad os bare kigge på alle træer, der overhovedet er her. Er det det, der træ, måske? Næh. Nee. What? Er det, det der træ, måske? Næh. Nee. jeg er da mega forvirret. Hvad for et stort træ her i Fort Pinta? Altså, jeg ville umiddelbart tænke, at det var det der i Steve's, hvor sådan, der er mega store træer, men what, det har I fået pinta. Vi må virkelig bare kigge på alle træer, der overhovedet er. Altså, jeg er så forvirret. Jeg kan virkelig ikke komme i tanke om noget stort træ, der er her. Måske det er oppe i kirkegården. Jeg er så forvirret. Når heste på markedet kan godt lide det. Er det ikke det, der står markedet? Er det måske her? Er der stort træ her? Der er da ikke noget stort. Åh, oh, oh, det er her! Jeg troede virkelig, der stod marken. Hvordan kunne jeg få det til det? Nå, lad os læse den her. Fire, fjerde ledtråd. Er vandet ikke uhyggeligt? Blot en berøring, så bliver man helt rusten. Hvem vil gerne have en Hanne flydende oven på sådan et materiale. Okay, så nu skal vi ned til vandet, men hvor på vandet er det? Det ved jeg ikke. Der er jo, der er jo meget vand her. Nå, hvad med gerne handle flydende oven på sådan et materiale? Det må helt klart være hen ved ponybåden. Wow, ja, det er så meget derovre. De burde virkelig også snart gøre den båd lidt pænere. Den er virkelig, sådan, den er virkelig rusten, faktisk, ja. Men øh, okay, lad os se, om ledetråden den er her. Det må da næsten være her, ellers så kan jeg ikke forstå det. Yes, det er lige hernede. Femte ledtråd. Ræk dine hænder op i luften. Ah! Dans! Diskutid! Okay, men det må vist være op på diskoteket. Næste led, tror er, vi er næsten gæt. Og så skal vi bare op og shake, og op med hænderne, og danse, danse, Ej, ah, nu skal vi simpelthen til at hoppe af vores fordi vi skal helt derind og finde den femte ledetråd. Men øh, det må da være den sidste, der er, tænker jeg. Og så skal vi tilbage til robotten og få forhåbentlig en lidt federe belønning end bare kage. Hør efter! Vend tilbage til fyldende spot for belønning. Ej, hvor fedt, vi får noget fyrværkeri, ej, uhu, jeg håber, jeg har fået noget tøj, eller et eller andet udstyr til min hest, eller sådan noget, så får jeg bare kage og fyrværkeri, det er lidt en men øhm, okay, lad os egentlig bare komme tilbage til robotten, så er vi simpelthen tilbage ved robotten, så lad os se, hvad den har at sige til os nu, Syse på skattestige, præsentér belønning, tak for vi ses, og oh, vent, der er mere. Skander væsens ansigt. Bids, hej igen, jeg er fyldesbot. Giver dig ledetråde. Gennemfærd skattetiden, så får du den sidste. Første ledetråd. Til stranden, hyggelig sted. Bids, forsigtig med ilden. Okay, der er simpelthen en mere. What? Jeg har ikke plads til så mange flere belønninger, men jeg kan altid bare sælge det her bra, så jeg ikke skal bruge. Uha, uh og der er lidt mere skrald her. Hvor er det lækkert. Hov. jeg vil ikke se, hvornår der er løb. Jeg vil bare have skraldet. Sådan der. Og vi havde selvfølgelig ret, så lad os se, hvor vi skal hen nu. Nummer to, anden ledetråd. Klik klangen, siger hakken, den er hård som sten. Okay, det må vi måske... Og enten så er det ved den der mine der, eller så er det ved smøden. Så jeg tænker umiddelbart, det er ved minen, da vi jo har været ved smøden en gang. Og vi havde selvfølgelig ret, så lad os se, hvor vi simpelthen skal hen nu. Tredje ledetråd, den tredje. Hvad bygger du? Det er meget, det er meget byggeudstyr. Og byggeudstyr, hvor er der nogen, der bygger noget hen? Er det måske oppe ved sådan den der bro der? For jeg kan ikke komme i sted, altså sådan andre steder, hvor der er nogen, der bygger i Moreland. Så lad os prøve at tage op til byggeområdet, der hvor man byggede den der bro hen til Jorvik. Og lad os håbe, at, at, det, at det er det rigtige sted at ind. Okay, så det var ikke her, så nu er jeg sådan lidt, hvor kunne det ellers være? Ah, det må være deroppe, hvor... Øhm, der var jeg oppe op og samle skrald, inden vi gik ned til morgenlægen. Der ved GLD's byggeplads. Selvfølgelig er det der der. Ej, det vrimler ind med skrald i dag. Jeg ved ikke, hvad der sker. Prøv at se, der var lige en til her. Ej, hvor lækkert. Så får jeg snart alt det der genbrugsudstyr. Det bliver mega fedt. Nå, men lad os se, om den her ledetråd den er heroppe. Det håber jeg så godt nok, den er. Og der er mere skrald, og der er en ledetråd her, så det er bare lækkert. Nå, lad os se en gang her, hvor vi nu skal hen. Godt, vi Fy er fjerde ledetråd. Skilt. Det er det her et skilt, der fører til minen et skilt, der fører til minen. What? M må det være dernede ved bobcatsene, hvor der er et skilt, der fører til minen, eller hvad? Yes, vi har ret. Det er et skilt, der fører til minen, så det er lækkert. Lad os se engang her, hvad vi nu skal. Femte ledetråd. To klipper, der næsten rører hinanden. Spring over kløften. Okay, men det kunne jo være to steder her i Morland. Det kunne være herover, eller så kunne det være lige der, hvor, øhm, altså sådan, ved den der fyrtårn der. Der er der også sådan to klipper, der næsten rører hinanden. Men jo, det er her perfekt. Hør efter, vend tilbage til spot for belønning. Og nu får vi mad til min hest. Nej, hvor fedt. Nå, men jeg kan lige smide det her fyrkoveri ud. Jeg overlever, at jeg ikke får penge, for jeg har ikke behov for det. Så har jeg plads til hestemad i for, som jeg heller ikke har brug for. Woohoo! Succes på skattestige. Præsenter belønning. Tak, filtersvæsen. Farvel, farvel. Og der er flere. Nå, men så lad os se, om det her løb er det sidste. Skærningens filtersvæsens ansigt. Du har vist dig at være meget klog. Du må prøve at finde den sidste. Første ledtråd bro, der blev bygget. Der er meget træ. Okay, det må være der, hvor vi var før. Der, hvor vi sådan byggede broen selv med ham, der. Donald? Øh, ja, Donald? hed han ikke Donald? Så ja, lad os prøve at rydde derovre, og så se, om vi havde ret. Okay, nu er vi simpelthen ved at være her, og jeg håber virkelig, at ud fra den her sidste forhåbentlig øh, skattejagt, vi på, at, øh, at vi får noget fedt udstyr til enten os selv eller min hest, fordi jeg kan ikke mærke mere ubrugelige ting. Men lad os se en gang her, hvad vi skal nu. Anledetråd, stor mand hviler her. Er det et gravkammer? Er det en grotte? Oh my god, er det henne ved Fort Pinta? Er det helt derovre? Kan det passe? Okay, det kan jo godt passe, at det her det er så den sidste, hvor du sådan er en blanding mellem Morland og Fort Pinta. Fordi jeg tænker, sådan den eneste gravkammer, der er, det er den der, der ved Fort Pinta, der er lidt ned mod stranden af. Jeg kan i hvert fald ikke lige tænke på andre, så lad os prøve at ride derover og håbe på, at, at det er derovre. Okay, lad os se, om jeg havde ret, om det er hernede, eller om det er bare helt vildt galt på den. Okay, det er hernede. Perfekt. Okay, så den her, der skal jeg tænke lidt bredere, fordi det er både for pinse og målænt. Tredje ledsred. En som båd. Brrr. Nær den. Pæl. pæl lader tre. Vand. Blå. Æsker. Og båd. Oh my god, hvor kunne det være? Altså jeg tænker sådan, den eneste båd lige, der er ikke nogen båd i Morgelagen, det ved jeg, det kan jeg huske, der ikke er, så jeg tænker måske det kunne være hernede af, og ellers så bare hen ved Fort Pinta, så jeg tænker bare lige vi rider herned, og så kigger sådan lidt ud ved vandet, og sådan lidt om der er noget herude, og ellers så rider vi derhen til Morgelagen, der er nemlig en båd der, ellers så rider vi til, hvad hedder det, Fort Pinta, der ved stranden, der er der nemlig også en båd, men øh, lad os lige se om det er herude først åh, oh, det er herude, så er det jo bare perfekt. Så lad os se, hvor vi skal hen nu, om den er nem, om den er svær at gennemskue, eller om det er bare perfekt. Vi har ledetråd Stenbue. Den er stor. Okay, Stenbue, det må være herover måske. Det er da den eneste Stenbue, jeg lige kan komme i tanke om, der er. Og ellers så er der jo selvfølgelig også den der i Morlagen, hvor, ja, hvor man springer over i mesterskabet. Men der er en Stenbue her. Så lad os se, om det er her. Det... Det er det ikke, eller hvad? Nej, okay. Åh, oh, men der er jo også den der, hvor man rider over for et pinta. Det var vel en stenbu, en god stenbu, tænker jeg. Så lad os prøve at ride derover. Men så kan jeg vide, om det er nede for eller ovenfor. Lad os lige se, kig ovenpå først. Okay, det er her ovenpå. Perfekt. Bzzzt. Femte ledtråd. Hjertelig sted. Endnu større i fortiden. Hvad? Ej, nu blev det mega svært lige pludselig jo. Okay, så nu prøver jeg simpelthen lige at kigge herover ved sådan øh, den her kirkegård, fordi jeg tænker, at det er et hjerteligt sted måske. Jeg synes, det er lidt svært at for, altså sådan fortolke og lige forstå. Øh, oh my god, det er her. Wow, sindssygt nok alligevel. Okay, lad os øh, se, hvad næste lydtråd er så. Herefter efter, vent tilbage til Fyldespot for belønningen. Oh yes, vi får en trøje. Woohoo! Så må det da helt klart være den sidste ledetråd, vi har lidt efter her. Sindssygt er jeg gættet den her sidste. Jeg synes virkelig, den var svær. Men da de også sagde det her med fortiden, så tænkte jeg sådan, at det er jo lidt et ødelagt sted. Så jeg tænkte, at det måtte være der. Men øh, nu smutter vi altså simpelthen tilbage til det her sted. Og så får vi vores lækre belønning, som er en fin trøje. Jeg tror også, at den her trøje, at man har fået den i blå i de her koder, som Start simpelthen har givet løbende under de her fælles noget, hvor man har fået de her koder. Og øh, hvis du kan se de her koder, så synes jeg lige, du skal op ind og i min Discord server. Og husk at tjekke ind, fordi vi skriver altid, når der er nye koder derinde. Men ellers øh, lad os se, hvad robotten har at sige. Succes på sidste skattestig. Præsentér belønning til fællesvæsen. Tak fordi du spillede med. Farvel. Okay, så nu var det faktisk den sidste. Og nu har vi altså fået den her nye trøje. Og den er da mega cute. Den kan jeg faktisk virkelig godt lide. Men der er egentlig ikke så meget med for den her video. Vi fik taget alle skattejagten, og vi fik set lidt, hvad for nogle mennesker det var og vi fik taget det her nye udstyr, som jo var kommet i Lifetime-butikken. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi du gør så med. Husk at like, subscribe, og så klokken til, så du får en hver gang jeg lægger en ny video Og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej!